We just made to do cake. Definitely moving down to me. Sunny. Jeg tror, det er sådan noget gulerod. Det er det også, men mega godt. Mega lækkert. Det er også, vi kigger over. Det er det var herinde. Det var Hoş geldin Abdül. Sağlamdır, sen de iyisin. Maşallah. Çoktan beri görmedim seni ben. Alabilirim daha videoya. Çekebilirim. Problem yok. Olur, tamam. Ayşe, çürek mi? Der er hele det oppe i Oslo. Så meget. Hvad kan jeg byde på dig? I lige måde. Jeg kan høre så meget om, at man aldrig lader til mødt dig. Det skal være, at sådan er der jo nogle mennesker, der bare flyver under radar. Jamen, det er jo det. Det er jo det. Det var, tingene er ikke altid perfekt, og de udformer sig ikke altid som... Jeg havde ønsket, de ville. At tømmerne de kom til tiden, og murerne kom til tiden, og alle mennesker kom til tiden. Så ved vi jo godt alle sammen, at verden ikke fungerer. Men fra da jeg begyndte at annoncere min åbning, og under hele den her proces, der fandt jeg ud af, hvor elsket jeg er. Så det er lidt rart. Tak. Jo, tømmer vi her. Tusind tak, fordi I kom. Og tusind tak til dig, Sofia. Fordi at du har været så tålmodig. Du hører det slet ikke. Sofia. Tusind tak til dig. Fordi du har været så tålmodig og god. Og det første, du sagde, når du kommer ned, det var, mor, din klinik, den skal endelig bare være helt perfekt. Og ja, den er perfekt, men den er perfekt sammen med jer. Ikke hvad der er herinde, eller mit udstyr, eller hvad jeg tilbyder. Den er perfekt sammen med alle de mennesker, jeg har her i dag, sammen med jer. Tusind tak til jer. Wow!